Fordi du har jo faktisk også, hvis vi lige skal prøve at ja, springe lige sådan, nu har vi snakket lidt om sangen, men hvornår var det egentlig sådan, fordi du har også været med i X Factor, og du har faktisk været Ja, jeg tidspunkt var med. Daniel, der fortalte mig, at du havde lige været Ja, med i sæsonen, det jeg var vidste med jeg i 2019. ikke. Ja, nemlig. Var det Ja, bare dig selv, nemlig. der sådan, ja, deltog, eller var der nogen andre, der kunne Jamen det var faktisk, det var fordi i 2017, ja. der blev jeg kontaktet af TV2 i forbindelse med det program, der hedder Danmark har talent. Ja. Og der havde, det har vi sådan set stadigvæk, men det er ikke så aktivt, men vi har sådan et performance team, der hedder True Tricks. Ja. Og der er en YouTube-kanal, vi har faktisk en Ja. YouTube-kanal, der hedder True Tricks, som stadigvæk er aktiv. Faktisk meget aktiv, men det er bare kun en, der hedder Nikolaj, der står for. Han er ligesom den, der har kørt kanalen videre, kan man sige. Ja, okay. Men True Tricks blev inviteret ind i Danmark har talent. De Ja. gør jo sådan noget med, at de prøver at finde nogle forskellige ting, så det kan blive godt fjernsyn, som man har. Så man Ja. ikke ender med at have fem jonglører, så Ja. kommer det hele til at minde for meget hinanden. De her caster, de sikrer sig lidt, at de får noget, der tilpas forskelligt ind. Ja. Og i Danmark har talent, der kom vi i finalen, Ja. og simpelthen tabte så til en 10-årig pige, der spillede trommer. Men kom dog til finalen, og det var en rigtig sjov oplevelse, bare at få lov at optræde på en stor scene og for mange mennesker og Ja. sådan noget. Men det, der virkelig, det der skete der, det var, at vi efterfølgende, så blev vi kontaktet af mange flere, fordi vi havde fået reklame igennem at være med i det her Ja, program. en TVR. Så blev vi bestilt til Paris, og vi blev bestilt til Rom. Der var vi med i det italienske talentprogram, altså det, der Ja. svarer til Danmark har talent, bare i Italien. Og så Okay. er det pludselig, i stedet for 1 million seere, så er det 5 millioner seere. Hold da op, ja. Så Og jeg der kom vi faktisk også var til med i finalen. Italien, eller hvad? Ja, vi har været med i det italienske talent. Okay, wow. Og der kom vi også i finalen. Ja. Så det gav os jo endnu mere reklame. Ja. Og derfor gik det bare op for mig, at okay, nu fik vi ikke løn for at være med det danske talentprogram der, men fordi man får så meget reklameværdi ud af det, så tænkte jeg, at jeg ville prøve at gøre det samme med musik. Så det var derfor, jeg i 2019 faktisk meldte mig til X Factor. Det var fordi, jeg tænkte, jamen hvad nu? Hvis jeg kommer langt, så kan det være, at jeg kan få en hel masse mennesker til at finde min YouTube-kanal. Så det var egentlig Ja. primært den ting, men så også bare, altså, også bare oplevelsen i det. Ja. Fordi det, der er lidt sjovt, det er jo det der med, jeg tænker ikke særlig meget i identitet. Altså jeg tænker ikke så meget over, hvem jeg er, sådan Nej. identitetsmæssigt. Jeg tænker bare på, hvad synes jeg kunne være sjovt? Hvad Ja. kan jeg godt lide at gøre? Så prøver jeg at gøre de ting. Og så Ja. gør jeg bare alle mulige ting. Ja. Og så er der tilfældigvis et tv-program, som passer til, altså min ene interesse var akrobatik. Jamen det passede ind i det der talentprogram. Så har jeg en anden interesse, som er musik. Jamen Ja. der er et program, der handler om musik. Jamen så prøver jeg da bare at være med i det. Ja. Og der tænker jeg bare, at jeg har tilfældigvis bare haft nogle interesser, som der var tv-koncepter, der Ja. lige passede til. Ja. God taktik. Hvordan var det så, mødte du så, eller det må du vel have stødt på Blachman og alle de andre, hvordan var det så at, ja, Jamen, synge og sådan ved dem og ja. jeg havde Blachman som dommer. Jeg var i voksenkategorien. Ja. Og vi fik, altså der blev trukket lod, eller jeg ved ikke, om det er en rigtig lodtrækning, men i hvert fald fik vi Blachman. Ja. Og det synes jeg jo var sjovt, men når man nu endelig, hvis man endelig skal være med i X Factor, Ja. så for at få the full experience, så skal man da også lige have Blachman. Så skal man Fordi lige blande med mig, ja. det er lidt ham, der er programmet, kan man Ja, det kan sige, man i jo hvert sige, fald han i er jo. Danmark. Det er det. Det er det, må man sige. Men han var meget sådan, som han er på fjernsyn. Altså jeg synes ikke, der var nogen forskel. Han er en speciel mand. Han er jo, altså, jeg Ja. føler, at han er sådan, han er sjov. Altså, Ja. sjov, men Ja, er han en meget sådan humoristisk mand? Sådan. jamen, det,
jeg ved ikke om man, altså jeg synes jo han jeg synes faktisk han er meget alvorlig. Ja. Men han er alvorlig, han er alvorlig på en sjov måde. Ja, okay. Altså det er sådan hvor at, jeg ved ikke om du kender det, men det der man nogle gange så når man ser sådan tv-personligheder, så er jeg altid, så tænker jeg altid det der med om, jamen er det her er der et niveau af dybde inde bag ved det her? Er det her en karakter der bliver puttet på for, ja, for programmets skyld, eller er der nogle andre sider af den her person? Og præcis, det har jeg godt tænkt over. Og der er nogen, der når man møder dem i virkeligheden, så finder man ud af, at de er faktisk meget anderledes, end man troede. Jamen, ja. Og man kan sige nu, Thomas Blachman, jeg har jo heller ikke, det er jo ikke, fordi jeg sidder hjemme ved ham og hygget one-on-one. Nej. Det er stadigvæk i den sammenhæng, som er programmet, også selvom det er backstage. Ja. Så det er svært at vide om. Ja, det er svært nok. Andet, men ja, jeg følte virkelig, at han var sin rolle hele vejen igennem. Ja, okay. Han har virkelig formået at holde det. I hvert fald, ja. Det har i hvert fald bare været. Jamen, måske er han bare sådan. Altså, måske ja, sådan til, ja, ja, præcis. Så er det værst, ja. Men det var i hvert fald, det har været en god oplevelse, så en spændende oplevelse også, tænker jeg. Ja, det var da super sjovt. Altså, det er lidt ligesom at, det er jo bare ligesom alle mulige andre spil. Altså, det er jo en eller anden konkurrence, hvor man kan komme, og så, man ved selvfølgelig godt, at det er lidt rigged, fordi det er fjernsyn. Altså, det handler ikke nødvendigvis om at finde den bedste sanger. Den bedste sanger. Men det handler om at lave godt tv. Ja, og der skal man jo have en blanding af både noget, der er rigtig godt, og noget, der er rigtig skidt. Men man skal også sørge for, at de ting, der er godt, der skal man ikke have ting, der minder for meget om hinanden. Det er lidt ligesom med talentprogrammet. Man har ikke lyst til at have 5 jonglører. Nej. Man prøver at... Det skal skille sig fra hinanden. Og... Der kan skille sig ad, ja. Ja. Og det betyder, at man kan faktisk være... hvordan det går i X-Factor kan afhænge rigtig meget af, hvilket år du lige er med. Fordi det kommer an på, hvem der også er med. Ja. Så der er mange andre ting jo også. Ah. Altså hvis du er med til år eller et andet år end Usain Bolt, så kan det være, du vinder. Men ja, hvis du er med til år, så vinder du ikke. Lige netop. Ja, det er rigtigt. Det er sport jo. Ja, det er det jo. Jeg tror også, jeg hørte også en, der sagde faktisk, fordi der nu lige var kommet nye dommer på til den her sæson, og de synes, at det faktisk var bedre, fordi det jo netop er tv, jamen så bliver der tit nogle gange de der kommentarer, folk, ja, der græder og sådan noget. Men at der kom den dame med vist, som vist er ret sød og sådan, gør at det sådan er mere sådan, altså ligesom, ja, bedre for dem, der ligesom kommer ind og mere acceptabelt. Synes de. Ja. Men det er jo, ja, det er jo tv. Ja. Det er sådan lidt svært næsten. Men det er også sådan lidt underligt, fordi der er også et eller andet aspekt i, at der er et eller andet i, at det er svært at lave en præmis, som handler om, at man skal sørge for at have begge ender af spektret repræsenteret. Mm. Altså det er jo lidt ligesom, når folk deltager i luksusfælden, så er det lidt som om, at præmissen er, at hvis jeg er villig til at udstille mine svagheder i det her program, så kan jeg faktisk få noget reelt økonomisk hjælp. Ja. Og endda også virkelig meget respekt, fordi dem, der virkelig formår at vende, altså, mennesker, vi elsker historier om folk, der kæmper for noget, og det er hårdt, og de får vendt noget skidt til noget godt. Altså det er jo super tilfredsstillende. Den model, den fungerer bare uanset hvad. Og derfor er der sådan et eller andet, ja, der er sådan et eller andet underligt i, at man inviterer en ind, som er fuldstændig tonedøv. Mm. Hvis man så også bare har tænkt sig at sige, nej, det lød super godt, men det er ikke lige dig, vi skal bruge. Mm. Så er det sådan, altså, det er sådan en eller anden, det negligerer på en eller anden måde, sang som det, for jeg tænker det meget som sport, og der synes jeg på en eller anden måde, at det er altså fair nok, at det er fair nok, at det kan, man kan godt spille dårligt, man kan sagtens også blive bedre, man kan have dårlige dage. Jeg synes også, at nogle gange har jeg haft det sådan lidt, fordi jeg var bedst, at det er tv, men nogle gange har jeg også tænkt, ej, det der, det behøver du måske ikke at sige. Men så er sådan, ja,
Altså, man ved selvfølgelig, hvad man forhåbentlig går ind til, medmindre der er nogen, der har tilmeldt en, og man ikke... Ja, det kan jo være sådan lidt... Ja, yeah. Svært lige at sige, og hvordan... Og der er selvfølgelig også måske noget med, at nogle gange så... Altså, nogle gange kan det jo være noget med nogle mennesker, som ikke nødvendigvis helt selv er klar over, hvad det er, de siger ja til. Præcis. Og nu ved jeg, der er sådan et psykolog-tjek, det skulle vi alle sammen igennem, fordi ja, okay. Jeg kom videre til det, der hedder 5-Chair-Challenge. Ja. For at komme videre til det, så skal man igennem et psykolog-tjek, hvor man simpelthen bliver evalueret på, hvorvidt at man er, om man er klar over, hvad det er, man er i gang med. Ja. Altså, om man forstår, at lige om lidt, så kan det være, at du får 20.000 beskeder i din indbakke med folk, der hader dig, hvis ikke de kunne lide den måde, du sang på. Altså, det er en kæmpe risiko, kan man sige, hvis man har en bestemt type psyke, så... der var folk, der blev sorteret fra der. Så bliver sådan, der er sikkert ikke nogen, der bliver sorteret fra her, men det var der. Ja. Hvor jeg tænkte, men det, hvis man tænker over det, så kan man også godt forstå det. Ja. Det er ikke... Det kan jo være ødelæggende. Ja, det er nemlig hvis man står derop og man er blevet castet, fordi man bare er mega dårlig, men man ved ikke selv, man er dårlig. Ja, nemlig. Eller man så op og synger, og så pludselig så vælter det bare ind med beskeder på internettet med folk, der siger, at man er elendig, ikke? Ja. Det er virkelig, virkelig være træls, men det er også godt, at der bliver sat fokus på, det kan jeg også huske her i en af de seneste sæsoner, med nogle af de unge, der havde været med, hvor de fortalte om nogle af de beskeder, de fik, og at der blev sat lidt mere fokus på, at man var ordentligt på sociale medier, selvom at det selvfølgelig er stadigvæk, at det vil der nok altid være, tænker jeg på en eller anden måde. Det er godt at vide, at man alligevel trods alt er, at man sådan ligesom bliver tjekket op på, eller sådan noget, ikke? For at snakke om det. Ja. Det synes jeg i hvert fald var fint, at de havde det, den gate bygget ind, eller hvad man kan sige. Ja. Og der kan man også bare sige, det er jo nemmere, jo ældre man er, jo nemmere er det at tage stilling til, hvad man synes er en god idé at gøre. Ja, lige præcis. Det kan være svært som 14-årig at overskue konsekvenserne. Også bare, altså, også den modsatte er også gældende. Altså prøv at være ham, Martin fra X-Factor. Ja. Han oplevede det modsatte. Han kommer ind. Alle synes, han er mega god. Han vinder X-Factor. Alle elsker ham. Og alligevel så ender det med en dårlig oplevelse. Fordi, ja. Altså så pludselig, så er det det modsatte. Så er det noget med, at han ikke kan slippe ud af X-Factor-rollen. Så er han pludselig blevet X-Factor Martin. Ja, det og tager ham 7 år at bygge et nyt brand op. Komme ud af den rolle. Og det er også bare sådan noget, hvor jeg tror, at det, når man er 14 år og bare gerne vil leve af at synge, så tænker man ikke, over, at... Nej, hvor stor betydning det har fremover. Hvor stor betydning det egentlig kan have for en musikkarriere, at få et bestemt label. Ja, lige præcis. Det læste jeg faktisk. Sådan, Hvor jeg har bare tænkt det mere sådan, at fordi jeg netop ikke tænker særlig meget i identitet, så tænker jeg ikke, at jeg er en sanger, og jeg tænker ikke, at jeg er en bestemt type sanger. Nej. Jeg tænker bare, sang er fedt, sang er sjovt, jeg kan synge hvad som helst. Ja. Hvis de husker mig, fordi jeg har været med i X-Factor, så husker de på grund af det. Hvis de husker mig på grund af noget andet, er det, altså, jeg føler nemt, at jeg ville kunne bryde ud af et brand. Ja. Jeg bare lavede noget fuldstændig komplet andet. Jamen, det er jo egentlig ret godt på, altså, kan man sige. Fordi man hører folk tit om, at så har de været med i et eller andet program, eller sådan yngre, og det hørte jeg også en eller anden pige, der har snakket om, fra det der årgang 2000, det der med at skulle bryde ud af et eller andet, man måske heller ikke har været med til, men det der med faktisk at være bevidst om, at man sådan, jeg ved, hvad det er, og jeg ved også, hvorfor jeg gør det, og hvad der ligesom skal til, ikke, hvis det er jeg ender i den her situation, eller sådan noget. Ikke? Ja, det gør det. Men det er jo fordelen ved at være
uafhængig, altså det der med, hvis man rent faktisk underskriver en pladekontrakt, hvis man vinder X-Factor og underskriver en pladekontrakt, så er det jo heller ikke en hvilken som helst pladekontrakt, det er jo noget med, at du signer op til at skulle spille et antal koncerter, og du skal jo spille nogle numre, som du ikke selv har skrevet. Ja. Så problemet er lidt, at nu har du juridisk signet op til at skulle ud og performe noget, som du måske egentlig ikke som musiker kan stå indenfor. Det kan også være, du kan, men det kan også bare være, du ikke kan. Ja, og så er man bare lidt fanget. Ja, hvor nemlig. Hvis man ikke havde nogen kontrakt, så kunne man jo bare gøre, hvad man ville. Så kunne man jo bare... Ja, lige netop. Der er noget ved friheden der, så... Ja. Ja, det er noget godt. Så pas på med pladekontrakter derude. Pas på med at finde jer. Ja, lige præcis. Godt tip her. Men så har du også, du har spillet noget poker, og ligesom lært lidt med det her med at finde ud af, hvad kan man sige, nogle strategier, og selv udvikle og lære det her. Hvornår kom du så ind i investeringsverden og begyndte sådan rigtigt på det? Det var lige omkring 2015, jeg startede. Okay. Og det skete lidt tilfældigt ved, at en af dem, jeg studerede sammen med, en af de andre PhD-studerende, som jeg delte kontor med, han havde bare en hel masse Vestas-aktier. Ja, okay. Og så snakkede jeg lidt med ham om det, og så begyndte jeg sådan at tænke, hvorfor har han aktier? Vi er jo lige gamle. Ja. Jeg har da ikke nogen aktier. Og så han var egentlig den første, jeg sådan mødte, som nævnte noget med aktier. Ja, okay. Og det var ikke engang, fordi han gik ikke synderligt meget op i aktier. Han havde bare... Ja, okay. Havde bare han havde bare nogle Vestas-aktier. Ja. Og så begyndte jeg bare at læse om det. Mm. Og så gik det meget stærkt derfra. Altså, så snart jeg begyndte at læse om det, så gik det bare op for mig, okay, det her, det er jo en verden. Mm. Det er jo en kæmpe verden af viden, som man kan få, og som jeg ikke har. Så, lige så jeg begyndte bare at... Ja, prøve at undersøge alt muligt om det, for at finde ud af, hvordan gør man egentlig det her. Ja. Okay. Og så gik jeg lige så langsomt i gang, og har så sidenhen, så gjorde jeg på et tidspunkt noget, hvor jeg solgte en hel masse aktier for at bygge nogle mining rigs til Bitcoin. Mm. Og så solgte jeg dem igen, og købte nogle aktier igen, og sådan, det har været lidt frem og tilbage. Og nu gør jeg begge dele. Nu er jeg både i krypto og i aktier. Okay. Og har så ligesom, man kan sige, taget det til next level i forhold til research, det er fordi jeg har valgt at lave en YouTube-kanal, som underviser i det. Nemlig. Så det har også så givet noget, lagt op til at ligesom fordybe sig endnu mere i nogle detaljer, for at kunne give det videre. Ja, nemlig, det skal det er jo det. Men hvad var det, hvornår var det, du sagde, at det var mens du arbejdede på et kontor, hvorhenne? Eller arbejde. Det var mit PhD-kontor på universitetet. Okay. Ja. Der delte jeg kontor med nogle andre PhD-studerende. Ja, okay. Ja. Hvor mange kendte du så efter det, eller hvor mange? Det var kun den ene, du kendte, der investerede på det tidspunkt, eller hvad? Ja, på det tidspunkt var det kun ham. Ja. Som jeg sådan, jeg kendte sikkert nogle flere. Hvis jeg havde spurgt alle, jeg kender, hvor mange jeg investerer, så var der sikkert nogen af dem, der gjorde det, uden at jeg vidste det. Men det var bare lige noget, jeg havde snakket med nogen om. Nej, det er jo det. Så når man først lige finder ud af det, så kan det være der, man begynder at finde ud af, okay, der er faktisk mange flere, der faktisk investerer. Ja, det er ikke og noget. Så det der med, at det gik op for mig, at han var jo lige så, altså vi havde samme alder. Jeg tror også, det var meget af det. At jamen, så behøver jeg da ikke at vente til 50. Jeg kan også, så hvis han kan. Ja, lige præcis. Ja. Men det er også, altså jeg kan huske, der var... Nu er der et par gange nogen, der sådan har spurgt mig, fordi de ved, at både jeg er begyndt at lave noget video, men også at de ved, at jeg var i forbindelse med Daniel, og så at har de set hans videoer. Men så har det været sådan, nogle gange har de spurgt, hvornår skal jeg sådan begynde? Og jamen lige nu, der ved jeg ikke sådan rigtigt, fordi lige nu er det jo sådan her, der er de sådan lidt op, eller sådan, og jeg er bare altså sådan, at altså, jo tidligere du kan være inde i markedet, selvfølgelig altid sørge for at undersøge det, du vil investere i, og sprede det, risikoen og de her ting, men at jo længere man er i markedet, og jo mere man sådan løbende ligger i, at det er det bedste.
men det er det der med, ligesom, at folk kan virkelig være bange. Jeg tror også, det var dig, der lagde et opslag op, hvor du delte det her med, at man vil rigtig gerne ramme det rigtige punkt, men så når det rigtige punkt kommer, så er der så mange, der bliver så bange for det, og så er jeg bare sådan, wow, ja, det er rigtigt. Det er virkelig, det der sker, det er, at når det stiger, så tænker man, ej, nu er det for højt oppe. Ja. Nu, det er blevet for dyrt, det er kommet for sent. Ja. Jeg venter til det dykker. Og når det så dykker, så tænker man, ej, nu er det godt nok dykket meget. Ja. Det dykker sikkert mere, inden jeg skal ind. Ej, jeg gider ikke at tage nu, hvor det dykker mere. Nej, nemlig. Og så kan man, og så pludselig vender det, og så er det, og så er det for sent igen. Ja, så, det er sådan. Sådan kan man. Og så er det den rutsjebane der, ja, som man sådan set bare skal være en del af, egentlig. Ja, man kan jo selvfølgelig, man skal jo altid huske, at problemet med aktiemarkedet, det er, at man kan jo kun se tilbage i tiden. Ja, så man kan kun se på, hvad man skulle have gjort førhen. Lige præcis. Man kan i princippet aldrig vide, hvad der er bedst at gøre nu. Nej, nemlig. Så det er jo altid med den lille ting i mente, at man skal være opmærksom på, at ingen kender fremtiden, men man kan være helt sikker på, at hvis man slet ikke gør noget, så, altså så med et normalt lønmodtagerjob bliver man i hvert fald aldrig økonomisk uafhængig. Det er umuligt. Man kan simpelthen ikke nå at tjene penge hurtigt nok. Sint. Og man taber også penge til inflation. Ens penge mister simpelthen købekraft hvert år. Så hvis ikke man ejer nogen aktiver, så bliver man i virkeligheden sådan frataget en procentdel af sin formue hvert eneste år. Nemlig. I virkeligheden hver eneste dag, men det sker sådan kontinuert. Ja, præcis. Hvis der nu er nogen, der lytter med her, som tænker, hvad er investering overhovedet for noget? Hvordan vil du så klare det? Bare sådan helt generelt. Jamen, investering, det er det, at ofre noget i dag med forhåbningen og forventningen om at få mere tilbage i fremtiden, end du ellers ville have fået. Ja. Så du giver noget, du opgiver noget nu for at kunne få mere i fremtiden. Ja. Og det så sker i praksis, det er jo, at man i stedet for, altså penge er jo i virkeligheden en lille kupon, man kan bytte til alt muligt. Det er jo vores meta, det er jo energi, som du kan kanalisere ind i ting, ind i oplevelser, ind i det er rigtigt. Alt muligt. Og det vil sige, at så snart du investerer nogle penge i aktier, så opgiver du muligheden for at bruge de penge på at tage på ferie, eller købe et par nye bukser. Så man har man opgiver ligesom en del af sin formue nu, men til gengæld så forventer man så også, at jamen, hvis jeg opgiver 1000 kroner nu, så når jeg om 10 år kigger på dem igen, så skal de helst ikke bare stadigvæk være 1000 kroner, så skulle de helst være blevet til nogle flere 1000 kroner, sådan at det var det værd, fordi hvis ikke de kunne blive til flere 1000 kroner, så kunne jeg jo lige så godt bruge dem på ting nu. Enten bruge dem på oplevelser til mig selv, eller give nogle oplevelser til nogle andre. Lige altså, præcis. Så hvis jeg, så det er den helt overordnede måde at forstå investering på. Ja, rigtig god mening. Og det måden penge kan blive til flere penge over tid, det kan de kun, hvis du ejer ting. Altså, hvis man ikke ejer noget, så kan man ikke få til at blive til flere penge. Nej. Du er nødt til at eje for eksempel en bolig. Altså man er nødt til at eje noget ejendom, som kan generere noget indtægt. Aktier, det svarer jo til at eje andel i virksomheder. Ja. Så det er jo bare, kan man sige, hvis man, altså alle ved, at hvis man selv ejer en hel virksomhed, så får man alle de penge, den virksomhed tjener. Ja. Og aktier, det er så bare en måde at dele ejerskabet ud til flere personer på. Præcis. Så man kan købe en lille bitte andel af Apple, og så betyder det, at man har ret til en lille bitte andel af de penge, Apple tjener. Ja. Når de sælger iPhones osv., så går en andel af salget til ejerne, alle aktionærerne. Så på den måde, så er det vejen frem, hvis man gerne vil have penge til at vokse, det er, at man skal finde ting at eje, som kan generere indkomst.
Ja. Og det er ikke nok bare ej, hvad som helst. Altså, Nej, sådan, det må ikke være ting, der taber værdi. Det skal være ting, der kan. Altså, for eksempel en bil, den har det typisk med, så snart du køber den, så falder den lige Præcis. til nærmest. I hvert fald nogle mærker. Ja. Ja, fordi der er vel Så nogen, der faktisk sælger. Der er jo nogen, der sælger dem faktisk for mere, sådan nogle helt gamle. Eller sådan ja, nogen. hvis man kan få fat i sådan en veteranbil, så Ja, vil de også sådan. tælle som en investering. Ja, nemlig. Nemlig. Men for eksempel så er der ikke veteranblender, så at købe en blender, det vil meget sjældent være en investering. Medmindre du så kan lave smoothies til alle dine kammerater, og Jeg laver sådan en så bod, tage og en femmer per kop. så... Ja, sådan lidt ligesom Ja, ja. limonade-agtigt. Ja, det kunne man gøre. Ja. Ja, den helt klassiske. Ja, præcis. Det kan jeg også huske, jeg har snakket om. Jeg har bare aldrig prøvet det, faktisk. Jeg har så prøvet nogle andre sådan små ting. Ja. Men faktisk ikke så alligevel på den måde, hvor jeg sådan ligesom har fået mere ud af det. Jeg har prøvet at gå med hunden. Det har så givet noget, ja, frisk luft og nogle gode ture med en hund. Nogle gode snak, men det har selvfølgelig ikke gået, givet på den måde nogen værdi med penge, der genererer noget for mig på den måde. Men ja, hvad giver nu, har du sådan snakket, været inde på det i videoer og sådan andre steder, men for dig, når du sådan investerer, ja, hvad er grunden til, at du investerer, og hvorfor synes du, at andre skal gøre det? Altså, hvad er det, der det giver for dig? Jamen, da jeg startede med at investere, så handlede det om, at jeg indså, at jeg simpelthen elsker at lave projekter. Jeg elsker at starte ting og skabe ting. Ja. Og for eksempel med rigtig mange kreative ting, de er super svære at monetize. Det er simpelthen svært at tjene penge nok på kreativt arbejde til at leve. Ja. Fordi det er sådan fordelt, det er meget ulige fordelt, ligesom i musikbranchen, at altså, det er de få, der tjener alle pengene, og så langt størstedelen tjener ikke noget. Så Michael Jackson Ja. var ekstremt succesfuld, og hver gang der skulle bookes en koncert med de store navne, så, det var altid, så var Michael Jackson altid en af dem. Og det Ja. gjorde, at alle dem, der ikke var Michael Jackson, de havde det sværere. Og sådan er Ja. rigtig meget kreativt arbejde, det er, at det er svært at tjene penge på det, medmindre man sådan virkelig er slår igennem på, altså virkelig, hvorimod hvis man er ingeniør for eksempel, så behøver du ikke at være hvad hedder det, kvinden, hvad man kalder det. Ja, du behøver ikke være den der one in a million, der er Nå, heldig nok til at klare det og slå igennem med dit ja. ingeniørskab. Ingeniører, de har der er simpelthen så meget mangel på dem. Der er ikke på samme måde mangel på guitarister, så der er det vigtigt, at man er ekstremt god og ekstremt heldig, begge Ja. ting, eller ekstremt interessant på en anden måde. Ja. Og nu kan jeg så ikke selv spille guitar, nu synger jeg jo, men mange andre ting også, altså man kan sige det samme med at lave YouTube, altså det er også bare svært at få en succesfuld YouTube-kanal, fordi man er i konkurrence med alle andre, der også gerne vil lave YouTube. Og det er bare et hårdt felt, og det gjorde bare at jeg indså, at jamen, hvis jeg vil have så meget som muligt tid til at lave hvad end jeg nu finder på af sjove projekter, så har jeg brug for at det ikke skal handle om penge. Jeg har brug for at Ja. skal have penge Det giver nok rigtig god til at kunne mening. gøre de ting jeg brænder for. Og der Præcis. er investering jo netop det der gør at man får frigjort tid. Lige præcis. På Det er sigt faktisk i en hvert virkelig fald. god pointe. Det er det. Det er det virkelig. Fordi Man der har jeg også får sådan... frigjort noget tid forhåbentlig Ja, på det lang gør man sigt. nemlig, fordi det kan jo være virkelig svært at starte netop en egen altså hobby, der skal blive til noget mere, eller et eller andet iværksætteri drøm. Ja. Og så er det jo faktisk netop, som du siger, det her med ligesom at investere, at det giver en masse frihed på den måde. Tid og ja, ligesom, ja, præcis. Hvad er dit vigtigste råd? Så Ja. nå, så jeg vil bare sige, at så har jeg så også været heldig, at nu hvor at mine projekter så går ret Ja. godt,
Og det vil sige, at nu lever jeg faktisk af at lave de ting, som jeg alligevel gerne vil lave. Så på den måde, så kan man sige, det gør jo på en eller anden, man kan sige, på den ene side, så gør det investeringen mindre vigtigt, fordi lige nu, der tjener jeg penge nok til at leve ved at gøre de ting, jeg gerne vil. Men på den anden side, så er der det her aspekt af, at man ved aldrig, hvor længe ting virker, man ved aldrig, hvor længe man har noget. Nej, man skal sætte pris på det, så længe det varer. Men alt muligt kan ske. Altså, en ting er, at markedskræfterne kan ændre sig. Det kan være, at folk pludselig ikke vil spille discgolf mere. Det kan være, at de ikke interesserer sig for YouTube mere. Det kan være, at YouTube ikke anbefaler mine videoer mere. Det kan være, at jeg bliver syg, og pludselig at jeg ikke har mit helbred mere. Der er mange ting, der kan ske. Så alt i alt, så synes jeg bare, det er rigtig, rigtig, det føles bare det er som det helt rigtige, at opbygge en formue gradvist ved siden af, at jeg tjener penge. Fordi jeg har ikke et specielt stort behov for at bruge særlig mange penge på ting. Nej. Jeg vil meget hellere investere i frihed og tid. Netop. Det kan jeg godt forstå. Det er. Hvad er det vigtigste råd til andre unge, der gerne vil i gang med at investere? Jeg vil sige, det vigtigste, det er at komme i gang med at lære tidligt. Også inden man fylder 18, hvis man støder på det endnu tidligere. Det er simpelthen bare lige meget, hvad man interesserer sig for. Så vil jeg ved med, at hvis man bare lige prøver at sætte sig en lille smule ind i investering, så vil man bagefter føle, okay, det var godt, jeg gjorde det her. Det var godt, jeg lige satte mig ned og brugte noget tid på det her. Og der er et godt sted at starte, det er jo selvfølgelig bare at gå på YouTube, søg på økonomichefen, søg på Daniels pengetips. Der er også flere kanaler. Der er Christian Brugs, der er Usman Hussein, der er mange økonomikanaler efterhånden, og der er også udenlandske kanaler. Andre Jig og Graham Stefan osv. Ja, lige præcis. Så der er mange ressourcer, man kan tage og hive i. Og det er jo simpelthen bare noget, man ikke havde for 20 år siden. Nemlig, den mulighed. Så med at tage gavn af det. Ja. Ja. Men ligesom alt andet, som du siger, eller ikke, som du sagde, men ja, og begynde at lære om det, og undervise sig selv, hvis man kan sige det sådan, ikke, med bøger, YouTube, og ja, nemlig. Ja. Det, fordi det heldige ved investering, det er, at i modsætning til rigtig mange andre felter i verden, så kræver det ikke, at man ved super meget, før at man er lige så god som alle andre til selve investeringsdel. Altså, hvor hvis man snakker hvis man snakker dart, altså så hjælper det sindssygt meget at have øvet sig i 10 år i dart. Så kan du simpelthen, så bliver det bare bedre. Men investering viser sig bare, at det viser sig at være meget svært at omsætte viden til mere afkast. Så på den måde, så kan en nybegynder faktisk klare sig lige så godt som de fleste eksperter, at netop er den, og det er sådan lidt, det er lidt pudsigt, at det er sådan, men det er lidt heldigt for alle nybegyndere. Ja, nemlig. Sådan med investering. Nemlig. Det er også bare, ja, så fedt, at der er så mange bøger, altså, ja, det er sjovt, hvordan det er, men også en virkelig, bare en god mulighed, som man skal tage gavn af, men også som nogle gange måske kan være sådan lidt skræmmende for nogen, på nogle måder. Måske det her med, at så tidligt at springe ud i noget måske, og ture det, og ligesom, for nogen kan det også, måske den her forandring, som ligesom, måske er der, det er loss aversion, det er fordi, man er bange for at miste penge. Ja, nemlig. Det er virkelig, det skal man ikke undre med dem. Folk er så bange for at se tal gå nedad. Ja. Det var sjovt, for jeg sad faktisk den anden dag til biologiteam, og så siger to af mine kammerater fra en anden klasse, holdt sådan, ej Louise, det er virkelig en dårlig dag. Hvorfor? Har du set på aktiekurserne, at det går helt forfærdeligt? Det var sådan lidt sjovt nogle gange at høre det der med, eller ikke sjovt, men det der med, når folk de bliver sådan helt, forhåbentlig bliver det ikke sådan helt, sådan, helt seriøst, men ja, altså det med, at tallene kan påvirke så meget. Hov, er den gået i stormen?
Ah, okay. Åh, nu kan jeg høre noget igen. Ja, det kan jeg også godt. Okay, super. Yes. Jamen, Alright. det var også bare det der med, at ja, hvordan folk bliver påvirket af de her tal her. Og nogle gange så kan det selvfølgelig være sjovt at snakke om, men håber da heller ikke, at det sådan er for dem, at det er helt derhen, hvor de bliver sådan helt ja, bange for det. Nej. Men ja. Ja. Nu kom vi lige, nu har vi været snakket om det her med løft og sådan noget. Altså disk. Hvis der nu er andre, der sidder og lytter med, og som måske har en eller anden drøm, eller har haft en tanke om det før, eller måske i fremtiden, hvad er sådan din råd til nogen, der gerne vil i gang, men også bare det her med, at altså, ja, fordi jeg tænker, at det er i hvert fald vigtigt, at det ikke bare ligesom er for jeg nogle gange, så kan det måske, så får jeg lidt indblikket af, at man kan blive fanget meget af det her med pengene, og ligesom blive millionær, og altså, ja, tjene kassen og sådan noget, i stedet for, at det sådan rent faktisk er sådan, ja, at man lægger hjertet i det, ikke? Ja. Ja. Jeg tror, det er det vigtigste, eller der er mange ting, der er vigtige, men det Ja. vigtigste, det er, at jeg vil sige det på en anden måde, en vigtig ting, tror jeg, det er ikke at tænke, at det er alt eller intet. Det er det her med, at altså, der er den her Ja. utopi med, at hvis man skal være iværksætter, så skal man til at sige sit job op og sælge sin lejlighed og lægge alle pengene i virksomheden og gå all in. Ja. Og jeg tror ikke, at det er en model, der er særlig passende for særlig mange mennesker. Der er sikkert i nogle cases, hvor det er den option, der er brug for. Men altså, Løftdesk, vi har startet med indskud på 80.000, og nu har vi omsat for snart 5 millioner kroner. Så nogle gange handler det ikke nødvendigvis, altså der kan selvfølgelig også være der er meget forskel på forskellige forretningsmodeller og Ja. forskellige områder og sådan noget. Men for eksempel en YouTube-kanal, den koster jo ingenting at starte op. Til Nej. gengæld er det så også rigtig svært at få den til at tjene penge. Men jeg tror virkelig det der med, at man skal sørge for at have ro i sindet, have en økonomi, der er stabil. Ikke være for afhængig af, at ting skal blive en økonomisk succes for tidligt. Men så samtidig også have øje for, at man kan heller ikke bare lave hvad som helst. Hvis ikke man kan tjene penge på det, så kan det aldrig blive en forretning. Altså, hvis det kun er en selv, der får værdi fra det, Ja, så er det ikke en forretning. der skal være en mangel for, eller der skal være sådan en marked for det jo. Ja. Yes. Så en god måde at se det på, det er, tag alle de ting, der er sådan noget, der hedder ikigai, som er sådan noget japansk. Jeg ved ikke, om du har hørt om det. Nej, Jeg er faktisk ikke engang ikke. sikker på, at huske dem alle sammen. Det er sådan noget med, hvad din passion er, hvad Ja. dine evner er, hvad verden har brug for, og hvad verden vil betale for. Ja, okay. Så man skal tænke på alt det, man godt kan lide. Okay, hvilke af de ting, jeg godt kan lide, er jeg også god til? Ja. Og hvilke af de ting, jeg så er god til, har nogle andre brug for? Præcis. Og når jeg så har fået identificeret det, så skal jeg finde ud af, hvilke af de ting, folk har brug for, vil de så også betale for? Hvis Nemlig. man kan udfylde hele den cirkel rundt, så har man meget større sandsynlighed for Det at var godt. lykkes med ting. Ja. Det var sige. Fordi rigtig tit, så er mange kreative, de har en tendens til at blive i de to første. Man bliver i, Ja. hvad man godt kan lide, og hvad man er god til. Ja, Men nemlig. man glemmer at tænke på, hvad folk har brug for, og hvad de vil betale for. Det er præcis. Ja. Det er det. Nu mistede jeg lige. Jeg sad lige med en ting. Jo, det var egentlig bare, hvad hed den model? Den hedder Ikigai. Okay, Ikigai. Yes, Jeg super. tror, det staves Ikigai. Ja, super. Så kan man lige, Men det er jeg ikke sikker på. hvis man Ja. har lyst. Så kan det være, det popper frem i hvert fald. Ja. Et tilsvarende eller sådan noget. Har det egentlig ændret sig? Nu er det bare lige for lige at et enkelt spørgsmål om investering. Har det ændret sig, hvordan du investerer, dengang du startede og nu?
sådan. Ja, det har det. Men det er, dengang jeg startede, der var jeg fuldstændig clueless. Jeg vidste stort set ikke noget. Så i modsætning til poker, så havde jeg ikke taget et år inden, hvor jeg lærte det. Nej. Der begyndte jeg bare. Og jeg startede med at få investeret i en fond, som var rigtig dyr i årlige omkostninger, og som endte med at tage nogle super dårlige beslutninger. Så den klarede sig faktisk rigtig skidt. Ja. Og så sidenhen, så har jeg stoppet med at investere i aktivt forvaltet fonde. Okay. Investerer primært i passivt forvaltet fonde, som er de her fonde, der har meget lave omkostninger, og som har utrolig mange aktier i sig. Mm. I stedet for, at der sidder en ekspert og udvælger aktierne, så ejer man bare dem alle sammen. Så ejer man bare alle aktierne i et marked. Og det har bare sådan empirisk, historisk vist sig at være svært at outperforme med sådan længerevarende, altså over længere tid, med nogle strategier, man kan komme op med. Så der er gået meget mere over i, at simpelthen bare stole på empirien, og så acceptere, at det måske ikke nødvendigvis er lige så sjovt, fordi så er det ikke lige nødvendigvis mig, der finder den næste vinder af den næste Tesla. Men til gengæld, så har jeg så en masse tid til at gøre en masse andre ting, jeg synes er fede. Ja, nemlig. Ja, så det handler ikke altid om at finde, eller det gør det ikke, men om at følge viden og det, der er derude. Nej, det er faktisk meget vigtigt at få styr på sine egne følelser og få lagt en god strategi. Når man så har gjort det, så behøver man faktisk ikke følge med længere. Altså, så kan man bare lade det stå og passe sig selv. Ja, lige præcis. Det er rigtigt. Når man sådan snakker om det her med bare sådan generelt jobmuligheder og iværksætteri og alt, hvad man så nu kan, bare sådan lige for at komme lidt ind på, fordi jeg kan huske, jeg ved ikke, du har sikkert prøvet at have sådan studievejleder måske, både i folkeskole og sådan, og der havde vi sådan en her for nogle måneder siden. Og det jeg ofte har sådan indblik, eller ja, generelt bare for mange unge, og altså det der med, at man ligesom kan finde det svært at vide, hvad man skal vælge. Generelt bare, hvad man skal vælge, og hvis det så er det, man vælger, at så kan man være bange for ligesom, at jamen, hvis det så ikke er det, man vil, hvad gør man så, og man vil heller ikke sådan spille videre. Fordi det var sådan, jeg så sådan nemlig sådan en kort reklame for SDU, hvor der var nogen, så sagde de også, jamen de var også bange for at spille den her tid, som de så måske, hvis de endte med ligesom at droppe ud, fordi ellers så er det sådan, jamen så prøver man det, og så finder man ud af, jamen så er det måske mere noget andet. Men ja. Ja. Jamen, jeg har det på den måde, at hvis man ser på Apples forretningsstrategi, så har Apple gjort noget rigtig smart, og det er, at de har meget, meget få produkter at vælge imellem. Mm. De har bare en MacBook, og så har de en AirBook, og så har de måske en iMac. Yeah. Og problemet med, at hvis du skal ud og finde en Windows-computer, så er der hundredvis at vælge imellem. Og det gør det svært at vide, hvor man skal starte, når man ikke helt ved, hvad der er for en. Der opstår det, der hedder choice paralysis, fordi man har for mange beslutninger. Og så ender man med at bare gå ind og prøve at læse på nogle reviews, og så stoler man på, at et eller andet review er den var bedst i test, eller et eller andet, og så køber man den, man synes, man fik en okay computer til prisen, men man aner ikke noget om den. Nej. Og problemet er lidt, at et eksempel, hvis man... Ja, hvis man, det er nemlig en ting, og det sker igen og igen, så man kan stille det her spørgsmål til sig selv. Hvis du skal ud og finde en ny deodorant, hvad vil du så helst af de her tre ting? Vil du helst prøve en? Mm. Vil du helst prøve fem? Eller vil du helst prøve 300? Og det bedste at gøre, det er at prøve fem. Det bedste er ikke at prøve en, fordi så, hvis man prøver en, så vil man for evigt være i tvivl om, hvad de andre bedre. Ja, lige præcis. Hvis man prøver 300, så har man prøvet 300, og så aner man ikke, om den man har taget, var den egentlig bedre på alle parametre? Var der ikke en anden, der også var måske lidt god? Så det handler om at acceptere, at
for mange valg, det gør, det sætter os i stå. Så vi er nødt til at gøre noget, men vi skal sørge for ikke kun at gøre én ting. Vi skal sørge for at gøre et par ting. Lidt mere end én. Så, og der kan man sige, med uddannelse kan man jo ikke tage flere gange. Men det er muligt i løbet af et liv at nå at skifte. Altså, Niels, som jeg har lavet løft med, han tog en bachelor i filosofi først, inden han læste maskiningeniør. På den måde, og det tror jeg, der er mange, der oplever det der med, at man skifter fra det ene. Man skifter, fordi man indser flere ting om sig selv undervejs. Præcis. Men det vigtigste, det er at komme i gang med at gøre noget. Man skal ikke gøre noget. Og det er ikke, fordi man nødvendigvis skal tage en studie. Altså, det er ikke fordi man nødvendigvis skal gå på universitetet. Nej, men bare der er men man skal vælge en vej, og så prøve det. Ja. For man kan aldrig regne det ud. Man er nødt til at opdage. Ja. Hvis man er helt clueless, hvis man er fuldstændig clueless, så vil jeg sige, så er man på en måde privilegeret på en anden måde. Hvis man ikke har nogen præferencer overhovedet, så kan man gøre en af to ting. Man kan enten prøve at finde ud af, hvor kan man tjene flest penge, eller man kan prøve at se, hvor kan man hjælpe flest mennesker. Ja. Nogle gange er de to ting det samme sted, men nogle gange er de forskellige. Ja. Men så kan man prøve ligesom at finde, prøve at gå den vej. Altså, så kan man ligesom godt gøre noget lidt ekstremt, hvis man alligevel ikke har nogen anelse. Ja, jamen, jeg har også, altså det der nogle gange, nu nævner man nok eksemplet, men det der, når der er nogen, der sådan siger, jeg skal have et job, hvor jeg kan tjene gode penge. Og det har jeg sådan ofte haft det svært med, når folk siger, for sådan, jamen, selvom du tjener gode penge, så hvad man, hvis det så ikke er noget, du ikke kan lide at lave, men samtidig, penge giver jo også en frihed, men det er også, men samtidig godt råd. Jamen det er også, man kan sige, det er mere en slags last resort. Det er fordi, det er en misvisende model, det her med, at man skal ud og finde sin passion, og så følge sin drømme. Fordi passion fungerer ikke på den måde, at den er noget, man nødvendigvis kan kigge indad og finde. Mm. Nogle gange så opstår passion, ligesom vi snakkede om tidligere, det her med, at man engagerer sig i aktivitet, så opstår mening, og så opstår passion også nogle gange. Altså, det er virkelig sjovt, altså man kan prøve bare at gøre et eller andet. Altså, man kan prøve at ligge sig i sengen hele dagen, og så se om man kan blive i sengen hele dagen, og ikke gøre noget. Og så prøv at lægge mærke til, hvilke tanker, der kommer igennem dit hoved i løbet af hele den dag. Du skal virkelig blive i sengen. Du må ikke gå op. Intet lavet. Se om du kan. Man må ikke gøre noget. Man skal bare blive liggende. Så vil alle mennesker, det vil være super utilfredsstillende. Ja. Det vil være super, super utilfredsstillende. Men man kan måske opdage ting. Mm. Man kan opdage nogle ting inden i sig selv. Hvad er det egentlig, man er frustreret af? Over, hvad er det, man har lyst til? Hvad er det, man godt kunne tænke sig at gøre lige nu, som man ikke må? det kan måske give et præg i hvilken retning, man skulle prøve at gå. Altså, jeg kender det for mig selv. Hvis jeg bare sådan har ligget og sådan tænker spildt et kvarter på sådan, inden jeg, altså fra jeg vågner til jeg skal stå op, så synes jeg nogle gange, Og man opdager det ikke, hvis man hygger sig med sin telefon, eller med serier, eller computerspil, eller andre ting, så kan man jo easy bruge 10 timer, uden at blive frustreret. Altså, så har man det jo bare fedt. Men jeg tror simpelthen bare, man opdager, om noget er worth it ved at gøre det. Ja, jeg vil sige, prøv ting af, og ikke være bange for at prøve mange ting. Nej, godt. Det er. Hvad kan vi ellers sådan, har du, sætter du nytårssæt for sæt for 22? Det har jeg faktisk lidt gjort, selvom jeg også, en side af mig er lidt imod det, fordi jeg synes, der er noget arbitrært i det der med, hvorfor er det lige skal være, når der starter et nyt år. Altså, det er sådan, om det er også lidt af en dårlig undskyldning, for at man så kan bruge resten af det foregående år på at udskyde det. Det vil sige. Og jeg har faktisk lige lavet en video om søvn på YouTube, fordi det er en af mine nytårsforsæt. Det er faktisk, jeg vil gerne prøve at få en
blive mere frisk i virkeligheden, når jeg vågner. Det er det, der er mit primære mål. Ja. Og der taler jeg lidt om det her med, at det er meget nemt, det med nytårsforsæt, det er, at man kan sætte utrolig store mål for sig selv, fordi det er ikke lige nu, man skal betale prisen. Nej. Man sætter målet på et tidspunkt, hvor man skal hygge sig, og ikke og skal have nytårsaften hjem lidt. Ja. Men når prisen skal betales, så er det pludselig, så skal man bare huske, at det er altså også en selv, der skal betale den. Det er en selv, der skal lave arbejdet, og lige præcis. Gå i gang med de her ofre. Ikke? Så, men jeg vil sige, det handler meget om det der med, få mere friskhed om morgenen, ved at få en mere stabil søvn, og så blive mere aktiv. I 2021, der var lavet rigtig, rigtig meget, jeg brugte rigtig meget tid på mine projekter, på mine forretninger. Ja. Men jeg brugte ikke særlig meget tid på, at være aktiv. Nej, okay. Og der er jeg allerede et helt andet sted her i år. Og nu må vi se, om det er bare sådan en januar ting, eller om jeg kan blive ved, men jeg føler i hvert fald allerede, at der er sådan en god vane, der er ved at komme ind med, at jeg bare har sagt til mig selv, hvilke dage jeg skal, jeg skal træne. Lige præcis. Jeg har faktisk også haft det sådan lidt ambivalent med sådan nytårsforsæt i år, fordi ellers så plejer jeg egentlig sådan at synes, det er en god idé, men jeg tror også, det er det der, når man så, fordi der er så meget omkring jo, at lige netop det der med, at så sætter man der, så er det, og så går det de første par måneder, måske, og så går det nedad derfra. Men jeg har alligevel prøvet sådan, jeg har hørt faktisk også sådan en podcast fra, jeg ved ikke om du har hørt, The Mindset Mentor, hvor han ligesom talte om nogle forskellige ting, og så havde han de her 9 punkter, hvor man ligesom kunne sætte nogle mål inden for hvert, og det tænkte jeg, okay, så var jeg sådan, det giver faktisk ret god mening for mig. Men ja, det kan jo også være forskelligt, hvad man siger. Ja, det er ikke noget, jeg kender til. Nej, nemlig. Men ja. Men ja, det er god, så må vi se, om det holder det. I hvert fald. Ja. Så, yes. Men jeg tror virkelig, at hemmeligheden handler om, at et nytårsforsæt, det er et for stort mål. Eller det er et for isoleret mål. Altså, det er svært at lykkes med mål, hvis man kun sætter et mål for et år. Mm. Man er nødt til at sætte et mål for et år, men så også få det delt op i nogle mere håndgribelige ting. Ja, nogle delmål. Ja, ellers så bliver det for abstrakt, så bliver det noget med, at jeg skal gøre det her. Lige præcis. Jeg tror, man er nødt til at... Men det gør jeg faktisk også. I hvert fald med sådan ting, for eksempel at læse 12 bøger på 12 måneder, det er faktisk noget, jeg har sat mig over. Og så har det også været sådan noget, okay, så læser jeg en bog i hvert fald om måneden, fordi nu interesserer jeg mig også rigtig meget for at læse, og for de her selvudviklingsbøger og investeringer, og så er det også bare, så er jeg også bare blevet endnu mere fanget af det, så... Ja. Og så har man også et benchmark, man kan sætte sig op imod. Altså man kan ligesom se allerede i måned 2, om man er bagud. Ja, nemlig. Altså hvis det er 12 bøger på 12 måneder, så kan man se, okay, jeg fik kun læst en halv bog, så nu er jeg nødt til at læse halvanden i måned 2. Ikke? Hvor hvis man bare siger, at jeg skal læse 12 bøger på et år, så kunne man jo i princippet bruge de første 6 måneder på ikke at læse. Og så får man et problem senere. Ja, og det er da også bare et eller andet sådan, hej. Så skal man ligesom følge den hele tiden, så kan jeg i hvert fald også mærke, det er sådan det, der giver bedst mening, og ja, det er også bare det der med, at man ligesom kan holde noget, altså med at være consistent, og sådan, det ja, ligesom vi snakker om med de der 10 år, hvor man sådan ligesom har, når man sådan ligesom har gjort noget længere periode, så giver det også bare en bedre oplevelse af det, ikke? Så... noget af det sidste faktisk, jeg lige vil høre om, det er, at inde på din YouTube-kanal, der faldt jeg over den her sætning, at inde på det omkring, der siger du, husk penge er kun noget, vi er nødt til at tjene i tilfælde af, at vi overlever. Og den har jeg faktisk hørt også Daniel nævne på et eller andet tidspunkt på et opslag også. Men jeg sådan, altså jo, jeg kan godt sådan, nogenlunde læse den, men jeg vil godt tænke mig at høre dine sådan tanker om den. Det er sjovt. Jeg tror... Altså, jeg mindes, at det er et citat, jeg selv har fundet på. Nå, okay. Så enten så
kan han have citeret mit citat, eller også så kan jeg ikke huske, at det ikke er mig, der fundet på det. Jeg synes godt nok, fordi det er sådan lidt underligt citat. Men det jeg mener med det, det er, at det er i virkeligheden sådan lidt en indirekte kommentar på den her mentalitet med, at jamen, du kan jo ikke vide, hvad der sker i morgen. Nej. Og det er tit noget, der bliver sagt i forbindelse med, hvorfor man ikke skal investere. Så er det sådan noget med, jamen man ved ikke, hvad der sker i morgen. Måske, altså, du ved ikke, om du er her i morgen. Ja. Og med den tilgang, så kommer man, så er det svært at motivere sig selv til at investere. Fordi så tænker man hele tiden, jamen måske er jeg her ikke i morgen, så kan jeg lige så godt bruge alle mine penge i dag. Agtigt. Så det er et spørgsmål, det er ligesom at vende den om. Ah, ja, vende om, det kan jeg sige. At der er altså meget større sandsynlighed for, at du overlever, end for, at du dør. Altså, man kan risikere at dø tidligt, men højst sandsynligt, så bliver du tæt på gennemsnitsalderen. Du bliver højst sandsynligt en gammel mand eller kvinde på et eller andet tidspunkt. Ja. Og i tilfælde af, at du gør det, hvis du tror, det er det mest sandsynlige, så kan det være, at man skal overveje at begynde at investere. Ja, det var faktisk, det havde jeg ikke tænkt over, at det var sådan lige at vente den om, men det var ret god pointe, egentlig. Eller sådan en meget sjov tanke også. Så tænkte jeg faktisk, jeg har lige sådan et spørgsmål i forhold til, det var faktisk lige, at jeg havde skrevet noget ved siden af. Nu kan man jo investere via månedsopdatering, og det er jo en af sådan de gode måder til, kan man sige, at begynde, også hvis man er helt nybegynder. Hvad er dit tip til det, og hvis folk sådan tænker, jamen, hvad for et beløb skal jeg investere for? Hvad vil du sådan anbefale, eller ja, man kan sige, ja, månedsopsparingen, det er, hvad siger du? Eller jeg tænker bare på, at det er selvfølgelig svært måske at, i forhold til, at der er nogen, der har fritidsjob, og der er andre, der ikke har, men ellers, ja. Jamen månedsopsparingen, det er et tiltag, Nordnet har lavet, hvor man kan investere kortagefrit, altså det vil sige uden at betale gebyr for at handle, og så kan man til gengæld kun handle en gang om måneden, og kun i fonde. Men det er alligevel også det, jeg primært investerer i, det er de her fonde, hvor man bare har en hel masse aktier, i stedet for selv at skulle udvælge dem, så ejer man bare hele markedet. Ja. Og der kan man investere helt ned til for 500 kroner om måneden, det er det mindste. Så på den måde behøver der ikke så meget til at komme i gang. Præcis. Man kan sige, at alternativt så kan man starte med det, der hedder en aktiesparekonto, det kan man så ikke bruge månedsopsparingen til at investere på den, men der er en lavere skattesats i den. Så på begge de to muligheder er rigtig gode for at begynde at enten at få sig selv lavet sådan en aktiesparekonto, eller få sat en månedsopsparing op, så den bare kører automatisk. Jamen, ja. Ja, det er nemlig virkelig smart at kunne gøre det på den måde, frem for at man hele tiden aktivt skal gå ind selv og gøre noget. Der er selvfølgelig den første gang, når man sætter det op, eller hvis man vil ældre beløb, men ja, ellers. Så er der heldigvis videoer om på YouTube, hvordan man gør. Lige præcis. Også bare ja. Yes. Jamen, jeg har faktisk ikke mere, så jeg vil sige tak, fordi at du ville være med. Det blev også en god lang samtale, men virkelig også mange interessante ting, vi har været snakket om. Ja. Så jeg håber ikke, at for lang tid, men i hvert fald tak. Nej, det var bestemt interessant. Ja. Tusind tak, fordi jeg måtte være med. Ja, selv tak. Så ja, det var lige stoppe recording.